så dør vi er tilbage. Men nu er der også lidt af ham her, Gustav, han optager sgu da også. Som I ved, så er det her nye spil Pokémon Go blevet rigtig populær her i tiderne. Det ved vi godt. Så vi skal til at spille det. Yes. Hvad? Spring, hvad? I haven, for helvede. Der spawner lige en Rattata. Hvad er den i? Det er en Rattata, Gulle. Rattata. Jeg kalder den Rattata, fordi men den har 3 gange Rattata. Rattata. Nej, det hedder Rattata. Så ja, og hvis I vil se mit Pokémon, så her er de. Jeg har en Venomoth og en Titi, som jeg kalder det, og alt muligt. Og i dag der fik jeg nogle Gastly, og så var der så mange Starmies. Her, og så finder vi... Der var så mange. Jeg har 2 Gastly. Ja. Men Gulle, skal du ikke have mere strøm, hvis vi skulle gå? Vi skal bare lige gå her omkring. Vi kan gå dernede. Hvorfor må vi ikke gå ned ved springvandet? Han sagde, vi måtte gøre. Ja, så indtil at min går død. Hvor meget har din? 29. Det er faktisk rigtig meget. Ja, jeg sletter lige nogen der. Sådan. Men Så. ja. I Augustus. Ja. Jeg kommer til at slette den der, så jeg optager ikke mere. Nå. Men jeg gør det bare igen. Så optager jeg kun, ikke? Jeg optager det. Nå. Så vi venter på, at vi skal komme ind. Hej så sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi ud på en Pokémon. I Pokémon Go, fordi at Pokémon Go er blevet virkelig populær. Faktisk det populærste app lige nu. Nej, ikke populær. Jo, det er... Ikke i verden. Jo. Den står på førstepladsen lige nu. Nå. Der kom en Pidgey ved mig. Det gør der sgu ikke for mig. Hvor meget har den? Den har 106 Pidgey. Wow. Ja, okay for en Pidgey. Vent lige, vi skal lige tilbage og sige, at vi går til springvandet. Det er ikke noget, jeg kan sige. Kom nu. Og vi går lige tilbage, så. Nej, jeg har ikke så mange Pokéballs. Men vi kan stadig gå. Yes! Jeg fik... Det er en 106 Pidgey, der vi taler om. 1, 2, 3 første forsøg, mand! Men ikke første skud. Jeg håber, at jeg udlægger i dag. Ja. Jeg har gået 3 kilometer med mit ene 5 kilometer æg og 1 med mit andet. Og jeg har kun 5 kilometer sækker. Og der er lige spawnet en Kakuna foran mig. Også ved mig. Også mig. Udviklet. Hvad? Wow, min score meget der. Hvor meget er din Kakuna? 64. 17. Var din 17? Ja. Men jeg synes... min slår fri. Og Gustavs højeste Pokémon er... han er level 8, og hans Pokémon er hvad? Det er en Pidgey. Ja, og det er en Pidgeotto. Og min er en Venomoth. Og jeg har også en Gastly, en Starmie, og jeg har faktisk rigtig mange. Starmie. I dem fangede han i den anden video. Ja, det gjorde så meget. Gustav, han fik en... Fuck, den har slæbt over fri hele tiden. Mamma, vi går over til springvandet. Ja? Nej, jeg svømmer. Okay. Så. Den er mega lille, så jeg håber bare. Jeg krydser fingre. Derude. Der er sæt med. Kryds fingre. Nej, I krydsede ikke fingre. Her, hold lige. Jeg skal lige have min jakke. Jeg er nødt til at holde hans. Jeg er nødt til at skyde med venstre, så. Ja, din lortehånd. Hvor mange Pokéballs har du? Jeg har kun... Jeg har 4 tilbage lige nu. Vi er nødt til at gå hen til nogle Pokéstops. Vi kender... vi glemte lige at lukke døren. Så går vi. Nej, det er mega lille. Nu håber jeg bare. Jeg håber bare, at ikke slipper ud. Det må ikke slippe ud. What? Det er slipper ud. Det er en Kakuna. Det er jo en Kakuna. Og det er jo... Jeg har en større Kakuna. Den slippede ikke engang ud. Den kunne jeg ikke engang fange på første. Min første Kakuna var nok noget med 100.
Nej, det var gas. Jeg har ikke nogen, og jeg kan ikke engang sælge nogle Pokémons. Det er så irriterende. Så når jeg er fuld, så må jeg slet spille. Kan ikke mere. Men jeg skal derud og fange nogle Pokémon. Og som I ved i den nye opdatering, så vi fandt faktisk ham. Vi lød, der var en Gastly og en Magneton. Gustav havde allerede en Gastly, men den var lort. Så fandt jeg en 113 Gastly. Han havde allerede 3, så han kunne. Så vi begge to har en 134. Jeg har kun 6 Eevee kan. Eller den her Pidgey, den er level 80. Nej, det er ikke level 80, det er CP 80. Ja, ved du, hvordan jeg fandt Venom op? Jeg satte bare på min værelse og talte, og så gik jeg ind på Pokémon Go. Så spurgte Døs, kan du godt lide Pokémon Go? Så sagde jeg ja, så kom en Venom op frem. Så stod der spørgsmål, du ved. Nej, ikke et spørgsmål. Jeg kan ikke huske det. Mystisk, du ved. Jeg kan evolve en Pidgey, altså jeg overvolver den der... Den bedste du Pidgey, du har. Det er nok... jeg skal lige se Combat Power. Altså den bedste Pidgey... Ej, come on, intet internet. Den bedste Pidgey, jeg ikke har udviklet, den her. Så håber jeg bare, at jeg kan få en virkelig vild Pidgeotto. Eller hvad den hedder. Min højeste Pidgeotto, ikke? Den er 202. Jeg håber, at jeg får en kæmpe. Så skal vi kigge på vejen. Ja. Pidgeotto. Ja. 172. Det er ikke faktisk ikke så sjovt, fordi min er 202. Det er den største Pidgeotto, jeg har. Oh my god! Hallo?